drenge, kanalinfo her. Kanalinfo her. På min kanal vil jeg spille FIFA 13. Har ikke FIFA 14 endnu. Køber den nok efter jul. Har ikke lige haft råd. Så vil jeg spille lidt LOL, måske League of Legends. Lige reklamation her. Gå ind på Why for the Win. Subscribe ham. Fed YouTuber. Og gå ind på CKT. Subscribe ham. Og undskyld lige det der, jeg lige sov lidt. Eller træt. Og så gå ind på Smelten. Jeg er også fed YouTuber. Subscribe mig. Og like mine videoer. Det kommer nok upload i overmorgen. Vi ses YouTube. Hej. Og nej, ikke hej. Eller vi ses for vi ses næste gang. Hej.